skal have. Ja. Tak, Stig. Tak. Værsgo, Morten. Tak. Og værsgo. Tak for det, Morten. Værsgo, Morten. Værsgo, Jasin. Jamen, tak. Så værsgo, Morten. Så derfor kender jeg ham. Værsgo, Morten. Tak. Værsgo, tak skal du have. Tak. Ja. Velkommen til TV Møn-stafetten, som stadigvæk bevæger sig rundt herude på Østmøn. Og vi har bevæget os fra Spejlsby ved Anne Sonnerup her til Emilielunden på Nordfelt til Charlotte Wigands. Og hvorfor skal Charlotte have stafetten? Hun skal have stafetten, fordi hun er en fantastisk igangsætter og en stor inspirator. Så værsgo. Tak, Anne. Charlotte, vi er rykket indenfor her på Emilielunden, og Anne, hun sagde, at du var en stor inspirator. Så jeg tror, du skal fortælle, hvad det er, du laver her, og hvad det er, hun er blevet inspireret til her hos dig. Ja, så lige nu sidder vi på værkstedet på Emilielunden, som jo danner ramme om ja, det sted, hvor jeg selv står og arbejder, når jeg syr eller laver tilskæring og skrædderi og hvad jeg nu ellers laver. Og så har jeg også en masse kurser her. Og lige nu ser, jeg ved ikke, hvor meget man kan se, men lige nu ser jeg temmelig kaotisk ud. Vi har lige gået og ryddet lidt op. Og det er simpelthen fordi, at der siden i mandags har boet kvinder her, som skal bo her i 6 dage. Nej, simpelthen, de tager afsted på fredag aften. Og så lørdag morgen, så kommer der 8 nye igen, som så skal bo her nu. Det vil sige, at de bor her, og ja, sover her, bor her, og så er der kurser her på værkstedet hver eneste dag i 8-9 timer. Ja, og selvom kurset måske sluttede her for en time siden, så var de da næsten ikke til at drive væk fra. Nej, det er fuldstændig. Det er helt umuligt. Det er fuldstændig umuligt. Altså det er jo også det, der er sjovt, at der er den der enorme gejst og glæde ved håndværket. Mm. Og glæde, samhørighed. Dem, der er her nu, de kommer fra København og Tåsinge, Oslo. Kender ikke hinanden. Jo, to af dem kender hinanden, men de andre kender overhovedet ikke hinanden. Og meget hurtigt kommer der simpelthen sådan en samhørighed, som er faktisk er enormt rørende at se hver gang. Mm. Og samtidig med det, så står de jo simpelthen her og arbejder. Og det her hold, det er lidt usædvanligt ved, at de arbejder ikke helt så længe, men meget ofte, når der er hold med kursister, så kan jeg se, at de simpelthen står og arbejder til klokken 3-4 stykker om morgenen. Er det rigtigt? Ja, her på værkstedet. Ikke? Ja, ja. De skal have så meget lavet som muligt. Ja. Hvordan så, når der er så mange, der skal have hjælp på én gang? Hvordan klarer I det? Det er det, du er alene om, det? Ja, det er jeg alene om, og der er højst 8 her. Og det vil sige, at det er jo meget differentieret undervisning, fordi de har et bord hver, og det, de laver alt muligt. Altså på det her hold, der laver de vinterfrakker, skrædderi, håndsyde, knaphuller, bukser, grundforme. Så jeg hopper simpelthen fra det ene til det andet hele tiden. Og det er jo en udfordring, og enormt sjovt. Mm. Altså, det er noget, jeg bliver sådan helt høj hver gang, når man ser nogen, som sådan, yes, ej, hvor det går det her, prøv lige at se, hvad jeg har lavet, og der er sådan, det er fantastisk. Det er ikke ja. Ensformigt? Nej, det er det i hvert fald ikke. Altså, det er det ikke. Og de inspirerer altså, vel også hinanden? Ja, det gør de. Og også det der, når man er sammen hele tiden, og så jeg laver mad hver dag, så de får rigtig lækker frokost, og vi spiser sammen og sådan noget, så der bliver jo den der. Men hvis det kan lade sig gøre, så prøver jeg også at lave et eller andet arrangement på øen. For det meste, jeg tvinger dem og siger, at vi skal simpelthen ud på en eller anden tur. Jeg plejer gerne at prøve at lave, som for eksempel, at der har været guidede ture på Liselund, eller ind og se et værksted eller sådan et eller andet. Og nogle gange er det svært, fordi de er simpelthen så fokuseret på at på håndværket. Ja. Ja. Så. Altså. Nu kunne de ikke få lov at syge på symaskiner mere her, så de er taget ind og spise. Ja, nu er de taget afsted. De er faktisk taget til Clinton nu. Det er det. Vi skal jo høre lidt om, hvordan du er kommet hertil, altså hvor du så sidder her ved Nordfelt og laver kurser. Jeg skal lige sige, det er ikke torden, der buller i baggrunden. Der er sådan en lyd hernede fra. Det er maskotten. Ja, det er den lille maskot, den gamle maskot, Arthur.
dem, som er fransk bulldog, som ligger og snorker over i sin kurv. Og han er fast inventar. Ja, det må vi bare tage med. Ja. Det er en del af lydbilledet. Ja, man bliver mere bekymret, hvis han ikke siger noget. Okay. Det er, så man hen og ser, om han stadig trækker vejret. Men det er helt normalt. Ja. Så din vej her til Emilielunden. Ja, skal vi høre, hvor du er født og opvokset? Jeg er født og opvokset i Bagsvær ude for Gladsaxe. Eller Gladsaxe Kommune ude for København. Og det var i de glade frigørelsesår, hvor at Erhard Jacobsen var borgmester i Gladsaxe Kommune, og hvor at der flød rigeligt med penge til skoler og sådan nogle ting. I 70'erne? Ja, jeg startede på Værbroskolen, tror jeg, i 69 eller sådan noget, stil 68. Og det var sådan en meget alternativ, frigjort skole. Altså sådan faktisk i mange situationer en lille smule. En mini-udgave af Tvind, hvis man kan sige det sådan. Mm-hmm. Og det har givet mig en... Jeg har ingen tvivl om, at det har været den store ballast i mit efterfølgende liv. At opleve det skoleforløb på den skole. Hvad skete der der? Altså, var det sådan noget med, at alt kunne lade sig gøre? Ja, eller? Alt kunne lade sig gøre, og det var jo meget frit. Men det var jo meget laissez-faire det hele, og det var der kan jo selvfølgelig også være en ulempe. Og man kan selvfølgelig, altså jeg gik på stylter de første 3 år, jeg gik i skole. Jeg var ikke så meget inde i klasseværelset. Mener du? Ja, det mener jeg hele året. Jeg er fandme god til at sove stylter. Jeg er ikke så god til det mere, men dengang var det fint. Men det var jo det der med, at lærdommen skulle komme til en, når man følte sig parat til det. Og jeg var altså åbenbart ikke så parat. Men så fik jeg jo fra 3. til 4. klasse, lærte jeg alt det, som jeg måske skulle have lært i de første klasser. Altså det var sådan, og så har skoleforløbet simpelthen været med kreative fag og P-fag, som vi kaldte dem. Og lejreture hver eneste år, og Englandsture, hvor vi rejste rundt i bus, og tur til Nordafrika, og jamen det var meget, meget specielt skoleforløb. Og var det 10 år så, eller hvad? Ja. Mm-hmm. Ja, og så blev mine forældre skilt, og så susede jeg faktisk afsted til Frankrig som 15-årig, og boede der de næste halvanden, små 2 år. Som Ja, i starten var jeg på en sprogskole i 3 måneder. Og så blev jeg hængende og arbejdede på et keramikværksted og pakkede keramik i en periode og var ung pige i huset. Og boede på en skistation i 4 måneder og sådan lidt forskelligt. Men kan du huske, hvad du dengang tænkte omkring? Skulle du have dig en uddannelse? Ja, men det gjorde jeg, men jeg var ikke, der var jeg slet ikke, overhovedet ikke sikker på, hvad det skulle være. Altså, og da jeg kom hjem, så var jeg helt fast besluttet på, at jeg skulle være jordemor. Mm-hmm. Og arbejdede faktisk i 3 år som hjemmehjælper og læste HF-fag ved siden af, for på den måde at kunne dygtiggøre mig til at komme ind på kvote 2 som jordemor. Og lige inden at jeg sådan skulle til at i gang med at søge, så fandt jeg ud af, at man kunne det. Jeg har aldrig syet sådan specielt meget. Jeg har strikket og sådan noget som barn, men det var ikke den form for kreativitet. Jeg havde sløjt alle mine... Træsløjt? Ja. Jeg stod nede på træværkstedet sammen med alle drenge, der havde træsløjt hele mit skoleforløb. Men så lige pludselig, så jeg fik jo ret tidligt en datter, Stine, lige inden jeg blev 20 år. Og så kan jeg huske, at jeg sådan tænkte, at jeg skulle sy en flyverdragt til hende. Og så lånte jeg min fars kones gamle hakkebræt fra Brugsen, og så sad jeg og syede på det, og det var indgangen til, at det var det her, jeg skulle. Så jeg skiftede fuldstændig tankegang eller opfattelse af, hvad jeg gerne ville. Du blev simpelthen bare bit af den der flyverdragt? Ja, flyverdragten, den satte jeg fast med. Ja, det var, jamen det gjorde jeg. Det var, jeg synes simpelthen, det var det skulle være. Ja. Og så kom jeg ind på skolen, og jeg har nok været forholdsvis ambitiøs, fordi jeg godt var klar over, at hvis man skal klare sig inden for det her, så skal man, man ikke den skal. Jamen, så gik jeg på det, der hed Håndarbejds Fremmeseminarie i 3 år. Nej, 2,5 år var det dengang. Mm-hmm. Og så har jeg på færdig i 87, og så har jeg arbejdet med det siden. Og du siger, at man skal give det en skalle, altså der er hård konkurrence? Ja, det er der. Det er rigtig svært at få arbejde. Ja. Så kriger man selv? Ja, der er nogle...
der er du nødt til at køre på simpelthen og tage, hvad der er. Altså, jeg har jo arbejdet med alt muligt, lige fra at stå i en stofforretning til for på den måde hele tiden at få nogle kontakter, et netværk og nogle kanaler og den måde at komme videre. Bruger du vel også her, når du laver mange forskellige kurser og gæstelærer? Ja, og... ja. Altså det er netværket, som simpelthen er så utrolig vigtigt. Altså du kan ikke... jamen det er det jo næsten i alt. Altså hvis du har et godt netværk og kender nogle kontakter. Netværk er rigtig, rigtig vigtigt, ja. Det er helt sikkert. Det er det. Nå, vi er ikke helt kommet til Møn endnu. Så nå, du, nej, vi sprang lige nogle år over. Så du blev uddannet for håndarbejdsfremme? Ja, og så fik jeg først job på det, der i dag hedder Tekstilskolen ude i Holte. Og var der nogle år og kom faktisk ind og fik undervist inde på seminariet inde i København. Altså du underviste? Ja, jeg underviste der. Og fandt ud af, at det skulle jeg ikke mere. Altså jeg følte lidt pludselig, jeg var ved at blive kvalt. Og på det tidspunkt havde jeg jo været uddannet i 15-17 år og tænkte, nu skulle jeg noget helt andet. Jeg vidste ikke rigtig, hvad det skulle være, og jeg gik også overvejet, om jeg skulle tage en ny uddannelse, og jeg var rigtig træt af det lige på det tidspunkt. Jeg skal lige have det der med jordmor, det lå ikke i baghovedet? Nej, det var røget ud. Det var ud. Ja, det synes jeg ikke var så interessant. Men der, igen, der stod jeg igen der, egentlig ikke helt vidste noget, men hvad skulle det så være? Mm-hmm. Og det synes jeg var rigtig svært. Mm-hmm. Og på det tidspunkt havde jeg så også, som 37 år, jeg havde været, jeg 37 år, fik vi så Emilie. Og så tænkte jeg, men nu skulle der måske ske noget helt andet. Og så begyndte vi at snakke om at flytte væk fra byen, mm-hmm. og køre det rundt for at finde et sted. Og så begyndte denne her idé med det her sted sådan at udvikle sig. Og vi var på Fejø og kigge, og på Fyn og Langeland og forskellige steder. Men jeg fandt også ret hurtigt ud af, at jeg skulle kunne trække en del kursister, for eksempel fra København og sådan nogle ting. Så hvis vi begyndte at flytte til Fyn eller Langeland, så var der pludselig en brugerafgift og nogle ting ind, som hele tiden ville gå ind og fordyre et kursus. Mm. Så det sprang vi egentlig fra ret hurtigt. Og det samme med Fejø, det var også lige nummeret for langt væk. Og så på vej til Fejø kom vi forbi Møn. Jeg havde kun været på Møn en gang i mit liv. Ved nyår, tror jeg, jeg havde været en gang. Og så kom vi forbi og så det her sted. Og så havde vi faktisk sat vores hus til salg 14 dage efter, jeg havde handlet. Så det var en meget hurtig beslutning, da vi først havde fundet stedet her. Og det var jo ikke sådan, at der stod et værksted klar her? Jo, der var ikke så meget forskel. Nej, det her var faktisk en stald. Og det var det hele jo. Så det første år lavede vi ikke andet end at bygge om. Så der kørte små gravmaskiner rundt herinde og gravede ud, og hele taget har været taget af. Og det var sådan, Emilie, hun var lige blevet 2 år, da vi flyttede herned. Og der var 2 håndværkere med til at hjælpe med taget. Og hun troede, de skulle bo her også. Fordi de boede her i 3 måneder eller sådan noget den stil. Og var med til at gøre i stand. Men det tog så et år at lave om. Og så havde jeg de første kurser i april 2003, må det have været. Og det var jo, jeg var fast besluttet på, at jeg skulle køre det igennem, altså ligegyldigt hvad. Og jeg kan huske, vi lavede et arrangement, der skulle komme en antropolog og holde foredrag og sådan nogle ting. Og efterhånden, som vi kom tættere og tættere på, der var simpelthen ingen tilmeldinger. Og jeg blev mere og mere nervøs og tænkte, nej, hvor er det pinligt, der er ingen, der melder sig. Og... Men dagen før, så kom der tilmeldinger, og vi endte faktisk med at være næsten 100 her. Og jeg havde lavet et kæmpe kagebord, der stod her, og så det var en rigtig fin dag. Men der var ikke så mange kursister, der var kun 4, tror jeg, fordelt på 2 hold. Så det var jo ikke den store... jeg blev jo ikke rent ned, kan man sige. Ej. Men så er det så langsomt, stille og roligt udviklet sig. Det har været en hård tørn, synes jeg. Men nu... Ja. Og få et navn, ikke? Altså, det... Jo, og i hele taget få det op at køre. Og så mange, mange, mange timers arbejde hver eneste uge. Og, i dag er det faktisk sådan, at der hver sæson er der omkring 160 kursister gennem systemet fra hele landet. Og, ja, og nu også fra Oslo og Tyskland, Bornholm, Skagen. Altså, de kommer simpelthen fra hele landet nu. Mm. Og jeg kan se, de kurser, som kommer til efteråret, der er
en stor del af dem allerede fuldstændig booket allerede nu. Så og folk nu, kommer igen, ikke? Jo, folk kommer igen. Ja. Ja. Der er nogen, der sådan for sjov, der er nogen, der sådan gasser lidt og siger, at der er et stort problem her, det er, at vi ikke har lavet et skur til deres rollator, fordi jeg slipper aldrig af med dem. Men, det må nok kunne laves. Ja, ja, det finder vi ud af. Nej, men så nu sker der virkelig noget. Det er jo fantastisk at opleve. Især, at du bliver nærmest høj af at undervise og have dem. Ja, jeg elsker det. Jeg synes simpelthen, det er så sjovt. Ja. Altså, og de bor her jo også. Ja, det gør de. Og jeg elsker det der spil, der er gejsten og entusiasmen. Men også det, at jeg kan godt lide det alle mulige forskellige mennesker, der kommer her. Og det sætter jeg virkelig højt, at der skal være plads til alle. Altså både høj og lav, rent socialt, arbejdsmæssigt, men også håndværksmæssigt. Der skal være plads til dem, som dårligt kan holde på en saks, som til dem, som er dygtige. Og de er her på samme tid, og det giver sådan en enorm god effekt, at man skubber til hinanden ligegyldigt, hvor dygtig man er rent håndværksmæssigt. Så alle går løftet herfra. Ja, det håber jeg. Og Anne, som gav dig stafetten, hun er en af dem, der har været her flere gange. Ja. Hun sagde også, at du var iværksætter. Og jeg tror, der er rigtig mange her på øen, som kender dig. Du har gang i en hel masse ting. Ja. Skal vi høre om noget af det? Ja, altså jeg, det gør jeg, eller det har jeg. Nogle gange også for meget. Men jeg bliver så grebet, når der er en god idé eller en mulighed. Men der er ingen, altså, i foråret her for eksempel har jeg jo haft et projekt kørende sideløbende med alle kurserne her på Samlermuseet, hvor at folk har kunnet tilmelde sig og deltage gratis. Og der har også været folk fra hele Sjælland i hvert fald, som så har haft timer først med en designer, som har fortalt omkring inspiration, omkring at lave moodboard, altså inspirationstavle. Og så efterfølgende har de besøgt Samlermuseet flere gange, og har så skulle designe noget inspireret af Samlermuseet, som så står nede på Samlermuseet denne her sommer. Og det har jo ikke været det at kunne sy korrekt, altså fordi der er kjoler, der er lavet af papir. Der er kjoler med planter på og sådan nogle ting. Så det, der har været det, ideen med det, det var lidt det at kunne søge viden og inspiration. Og så ud fra det kunne designe ting. Og det har jo været rigtig sjovt, men selvfølgelig igen enormt hårdt, fordi det er noget, der har kørt. Altså når sæsonen kører, så har faktisk kurser mandag, tirsdag, onsdag, fredag, lørdag. 8 timer hver dag. 7 eller 8 timer hver dag, hvor jeg står og underviser. Så det er klart, når sådan et projekt kommer oveni, så trækker det lidt tænder ud. Men igen, det er sjovt, og det er fantastisk at opleve. Så forleden dag, der var en ung fyr med fra København, og forleden dag fik jeg mail fra ham, og jeg var simpelthen så glad, og jeg glæder mig til at komme igen til august og pille udstillingen ned. Og, altså igen, alle de der, det var vidt forskellige mennesker. Hvis man stod eller sad som en flue på væggen og så de mennesker, der var her, så var de simpelthen så forskellige. Men alligevel var det den der samhørighed, der var blandt dem, efterhånden som projektet løb af stablen. Ikke? Det synes jeg er spændende. Det er vel ikke noget, der bare sker. Altså, det må du være med til at kreere, at man hjælper hinanden, at man ikke står. Ja, det gør jeg også. Det bruger jeg også meget krudt på, at man har et engagement og en respekt for hinanden, og hjælper hinanden på vej, hvis man har problemer og sådan nogle ting. Og det er klart, det er en af de ting, som jeg tænker meget på, når udover at undervisningen skal være så god som muligt og sådan noget håndværksmæssigt korrekt, men så tænker jeg også meget på det andet. Mm-hmm. Sådan prøver at trække hinanden ind i hinandens projekter, hvis en står og har overvejelser om, hvordan
skal den her lomme være, eller hvordan kunne jeg gøre det her? Så prøver jeg ligesom at trække hinanden ind i hinandens projekter og se, hvad synes I? Og, altså, på den måde flette dem sammen. Mm. Og det kan jeg jo også se, der er jo rigtig mange af kursisterne, der er blevet venner og ses i fritiden, tager på ferier sammen og, og sådan nogle ting. Så det er sådan en, den der samhørighed. Nu du fortæller om det her projekt i foråret, så kommer jeg til at tænke på nogle andre projekter. Det der med, at du har lavet noget, blandt andet den, der står her. Ja. Ud fra et maleri eller fra et foto fra her foto, fra ja, ja, men det er fordi, at jeg sidder i bestyrelsen i Danmarks Grædderlag. Og de har, der bliver en gang om året lavet en opvisning i Moltkes Palæ. Og der har jeg været med nogle gange. Og der har man sådan nogle helt klare krav om, man skal være lave 3 sæt tøj, og 70% af det skal være håndsyet, det skal være tilrettet osv. osv. Og man skal lave en habitjakke, og man skal lave en cocktailkjole og sådan noget, ligesom for at vise det håndværksmæssige. Og der havde jeg fået den idé for nogle år siden, at de 3 ting, jeg skulle lave, skulle alle 3 være inspireret af Møns natur. Og der er det her så den ene ting. Hvor vi har noget græsbark og noget ja, og sådan lidt, og lidt mark og lidt, ja. Lidt stængler og sådan i den dur. Og bare stænglerne her, prøv lige at fortælle, hvordan de er lavet. Det er ikke bare en snor. Nej, det er bestemt ikke en snor. Jeg bliver faktisk ret fornærmet. Nej, det er faktisk transer, jeg selv har lavet. Og da jeg havde fået idéen til at lave den, der synes jeg, det var enormt smart. Og jeg var meget kæk og tænkte, om det skal bare være sådan. Og så begyndte jeg at sidde og regne ud, hvor mange meter, der rent faktisk skulle bruges. Så der er faktisk 27 meter på den der kjole. 27 meter stof? Ja, 27 meter bånd af det her. Og det er simpelthen lavet ved, at man skærer bånd, syr det sammen, vender det rundt. Det er ikke bredere end sådan her. Men I kan se, hvor smalt. Og inde i dem her, der ligger faktisk 4-5 centimeter stof, som er vendt rundt. Når man så har fået det vendt, så ruller man det. Så står man over ved dampanlægget herovre og damper og trækker, og så giver de sig, fordi det er skåret på en speciel måde. Så da jeg var færdig, der stod jeg simpelthen med vabler på fingrene af og rulle og strække og dampe. Og så til sidst, så bliver det rullet op på nogle plader og står i spænd. Så det er et kæmpe arbejde at lave dem, men jo smukt, i stedet for at man i gåsøjne bare havde købt en færdig snor og sat på. Så alle de her er lavet af silke. Så det er sådan den slags udfordringer, som jeg kaster mig ud i, og hvor jeg så nogle gange bagefter selvfølgelig tænker, åh nej, hvad var det nu lige at rode mig ud i? Ikke? Nu har jeg gjort det igen. Ja, nu har jeg gjort det igen. Ja. Men det er jo så det der det med at udfordre dig selv, ja. Det er et mønster, der kører. Ja, det er det nok. Jeg er blevet bedre til at holde igen. Men du kreerer jo også noget fantastisk, så er der sikkert mange, der husker kjolen til Geocenters åbning. Ja, der til Sula Braga. Ja, der er ja. Lavet fossiler på. Ja, som, den var så lavet sammen med Mette, som bor inde i Stege også, som er tekstiltrykker. Mm. Vi havde lavet den sammen, ja. Så hvad giver det der at lave de der store udfordringer, kan man godt kalde det, som nu for udstillingen her i foråret? Jamen, det er jo den... Udover søvnløse nætter. Ja, ja, overvejelser. Ja. Nej, det er jo det, der drivet hele tiden, at få en idé og føre den ud i livet og se, det er gjort. Og det giver jo et skub hver gang, man lærer noget nyt hver gang, og nogle gange så finder man ud af, at det var ikke så smart, det skal jeg gøre anderledes næste gang, eller det her skal jeg slet ikke gøre. Men det er jo det der i livet, at vi skal jo hele tiden rykke, at hvis vi bare går... Og det er jo okay at vælge, at det er sådan, man gerne vil leve sit liv. Det er jo slet ikke det. Mm. Men jeg synes jo, det er en udfordring hele tiden, og sjovt, nogle sjove udfordringer, man hele tiden får. Så støder man pludselig på nogle andre mennesker, som kan nogle andre ting, og kommer ind i nogle andre relationer, får nogle nye netværk, som man kan bruge på et senere tidspunkt. Sådan noget. Så det er jo uden tvivl en måde at vælge at leve sit liv på, men... Mm. Men også noget, der hele tiden gør, at man bliver skubbet lidt. Mm. Men selvfølgelig skal man også være god til at sortere
Det har jeg ikke altid været. Det synes jeg efterhånden er ved at være ret god til. Så hvad kunne du forestille dig, dit næste projekt, din næste udfordring kunne handle om? Ah, men den er allerede her. Det vil jeg ikke sige. Okay. Jeg har nogle tanker. Men lige nu skal jeg også lige klappe hesten og lige tage det lidt roligt, tror jeg. Mm. Men der ligger hele tiden. Der arbejdes. Ja, der ligger hele tiden nogle tanker i baghovedet om, hvad der kunne være sjovt at gøre. Apropos det der med at møde spændende mennesker, kunne du komme på bare et eksempel? En af de mennesker, som er kommet til at betyde rigtig meget for mig, det er Erik Hebert. Det er en mand, som jeg havde læst om, at han var efterhånden blevet verdenskendt for at sælge vintageknapper. Og på et tidspunkt, jeg var i Paris, jeg laver studietur til Paris hver år i maj, og så tænkte jeg, at der må vi forbi og sige hej til ham. Han står på et marked syd i Paris. Og vi var så hen og tale med ham, og der var kursister, der købte knapper og sådan nogle ting, og vi var der måske et kvarters tid. Og så et halvt år efter skulle jeg have åbent hus her på stedet. Og tænkte jeg, nu skriver jeg det til ham og spørger, om han ikke har lyst til at komme. Og det ville han gerne, og han sagde, det vil jeg rigtig gerne, jeg bliver en uge, sagde han så. Og jeg sagde, nej, en uge, jeg kender ham jo slet ikke, og hvad i alverden. Og han taler enormt dårligt dansk, og jeg, eller sikkert noget vrøvl engelsk, og jeg er jo ikke den store ørn til fransk, jeg kan måske lige sige nogle pip, men han var her en uge, og det var simpelthen den mest fantastiske uge, og vi havde det simpelthen så hyggeligt. Og han var rundt alle mulige steder på Møen og se alverdens ting og sager, og han sad her ved bordet og pudsede knapper og så videre. Det har så udviklet sig til et venskab, så vi mailer til hinanden, og hver gang jeg er i Paris der, så er jeg forbi ham og siger hej. Og det har så lige været her i maj, og der kom han så med sin, han har skrevet en bog på japansk om franske knapper. Han bor i udkanten af Paris, og har et kælderrum, som, hvor man går over bitte små gange med æsker fra gulv til loft, hvor der bare ligger knapper. Han har simpelthen knapper helt tilbage fra 1700-1800-tallet. Og japanske designere kommer flyvende ind og køber knapper hos ham og sådan nogle ting. En meget speciel mand. Og det er jeg i hvert fald sikker på, at det bliver et venskab, som vil fortsætte. Så det var en. Charlotte, tiden løber. Du har så mange spændende idéer. Men vi skal jo have den her stafet til at rende videre. Hvem skal have stafetten her efter dig? Jamen, det var jeg overhovedet ikke spurgt i tvivl om, da I ringede og spurgte, om jeg ville være med, og jeg skulle finde en anden person. Så vidste jeg med det samme, at det skulle være Poul Jensen fra Vestmøn. Og det er fordi, at han har jo virkelig udfordret sit liv med det valg, han har gjort sig. Så selvfølgelig skal det være ham. Så udfordringer, det vil jeg være et kodeord her hos dig. Det var meget spændende at høre om. Tusind tak, fordi du tog imod. Ja, kom.